Jordskælv i Haiti og Washington. Nicole og Ulrike 3C. Jordskælvsopståen. Jordskælv opstår i en brudzone, som er en pladegrænse eller en forkastning. Området i litosfæren, hvor jordskælvet udløses, kaldes for jordskælvets hypocenter, mens epicentret ligger lodret over hypocentret på jordoverfladen. Ellers opstår mindre jordskælv også, når magmaen trænger op i et magmakammer under vulkaner, og jordskorpen så hæver sig. De kraftigste jordskælv opstår til gengæld ved destruktive pladegrænser, det vil sige, hvor pladerne bevæger sig mod hinanden. Jordskælvene ved bevarende pladegrænser, hvor pladerne glider forbi hinanden, er oftest overfladejordskælv. Jordskælv måles ved hjælp af seismografer. Der er brug for mindst 3 seismografer til at lokalisere epicentret, og jo flere seismografer, desto mere detaljeret bliver indblikket i jordskælvene, brudzonen og den geologiske undergrund. Seismografen måler rystelser i et tredimensionalt plan, og i et koordinatsystem vil det kunne gengives i en x, y og z retning. Den første bølge kaldes for primærbølgen eller p-bølgen. Den anden bølge hedder sekundærbølge eller s-bølgen, og begge er dybdebølger. De sidste bølger er overfladebølger, der består af Love-bølgen og Rayleigh-bølgen. De to er mere destruktive i forhold til skader på jordoverfladen. Jordskælvet lokaliseres ved at se på tidsforskellen mellem p-bølgen og s-bølgen, hvorefter man kan beregne afstanden til jordskælvet. Richterskalaen er en logaritmisk skala af jordskælvsstyrke. Derfor er hvert trin på skalaen 1 faktor 10 større end det forrige trin. Det vil sige, at der er en stor forskel mellem for eksempel et styrke 7 og et styrke 8 jordskælv. Det er den sekundære bølges amplitude, der bruges til Richterskalaen, og man måler størrelsen af jordskælvet 100 km fra jordskælvets epicenter. Fordi begge vores jordskælv har en styrke mellem 6 til 7 på skalaen, vil jeg også lige nævne, hvad der karakteriserer denne styrke. Man siger, at jordskælvet er stærkt, der er store rystelser, bygninger skades, og der er ofte følgeskader i form af elektriske kortslutninger og brand. Årligt opstår der omkring 100-200 af den slags jordskælv. Hvis vi starter med en præsentation af Haiti, var det et jordskælv, der skete den 12. januar 2010 og blev målt til 7 på Richterskalaen. Og det lå 24 km fra hovedstaden Port-au-Prince i dybden 13 km. Og der var 229.549, der døde som konsekvens af jordskælvet, mens at 3.736.706 blev påvirket af jordskælvet. Og så blev 293.383 huse ødelagt, mens at 1,5 millioner blev hjemløse. Og ødelæggelserne i det hele kom op på $8 millioner for jordskælvet. Og man kan se hernede på et lille kort, hvor at jordskælvet ramte, og det er den lille røde prik, der ligger her, som viser, hvor det ramte henne. Og så er der farver udenom, hvor det røde ligesom viser, hvor styrken var værst, og hvor det var mindst. Så det røde er det værste, og det grønne er der, hvor det ligesom ikke ramte lige så bredt, eller lige så meget. Og så er Haiti generelt plaget af forskellige naturkatastrofer, og man kan derfor sige, at de måske er mere vant til det, men det betyder dog ikke, at de ved, hvordan de skal gøre, eller kan forberede sig på det som sådan. Haiti opstod i en forkastningszone mellem den nordamerikanske og den karibiske tektoniske plade. Haiti ligger nemlig på grænsen mellem den karibiske og nordamerikanske plade, som er bevarende pladegrænser, det vil sige, de glider væk fra hinanden. En elastisk energi bliver ophobet der, fordi den karibiske plade flytter sig 20 mm øst per år i forhold til den nordamerikanske plade. Og når ophobningen af elastisk energi pludselig frigøres, så glider de to plader fra hinanden. Dog var Haiti ikke vurderet til at være et højt risikoområde, fordi der var gået mere end 100 år siden det sidste store jordskælv, som var i 1860. Derfor kom jordskælvet i 2010 helt uforventet. Så har vi en præsentation af Washington, og det var det jordskælv, der skete i 2001, den 28. februar, og det blev målt til 6,8 på Richterskalaen. Og årsagen til det her jordskælv var, at Juan Di Futa,
tektoniske plades forkastningszone kom under den nordamerikanske plade. Epicentret lå 50 km under Nisqually River Delta og næsten 18 km fra Olympia. Og dybden på jordskælvet var 52 km, og der var omkring 400 tilskadekomne. Der var dog ingen, der døde, men grund til, at vi har det her et-tal i parentes, er fordi, at der var en, der døde af et hjertetilfælde umiddelbart efter jordskælvet, men man mener ikke, at det har en direkte forbindelse til selve jordskælvet. Og så var der ødelæggelser for ca. 1-4 milliarder dollars, som jo er en del mere end det, der var i Haiti, hvor der var 8 millioner dollars i alt. Og så har vi et kort herover, som ligesom det andet viser styrken eller effekten af jordskælvet i de forskellige områder, og det er ligesom det andet, hvor rødt er værst, og det grønne og blå er der, hvor det ikke er lige så slemt. Og vi har kun en lille rød plet, som ligger uden for der, hvor jordskælvet ramte, som er den her stjerne, vi ser her. Så det har altså ikke haft lige så store konsekvenser, men ødelæggelserne har alligevel ligget på de der 1-4 milliarder dollars, hvilket kan være på grund af, at de har flere bygninger og måske større omkostninger generelt på det plan. Jordskælvet i Washington blev forårsaget af den tektoniske plade Juan de Fuctas forkastningszone under den nordamerikanske plade, som er en del af Cascadia forkastningszonen. Juan de Fuctas pladen glider omkring 3,5 til 4,5 cm om året dybere ned under den nordamerikanske plade, og det forårsager spænding, når Juan de Fucta-pladen dykker ned, og den spænding frigøres så via jordskælv, ligesom dette i Washington. Så hvis vi kigger lidt på naturkapitalen, er Haiti meget afhængig af deres natur og mister mange muligheder for at selv producere deres føde i husholdninger og samfundet generelt, hvis sådan en naturkatastrofe som et jordskælv rammer, da de netop er meget afhængige af at kunne producere deres egen mad. Washington har ikke en lige så stor afhængighed af deres naturkapital, og den er næsten heller ikke til stede, fordi at de får deres føde andre steder fra, og fordi deres finansielle kapital går ind og supplerer, hvis nu at det de har naturkapital skulle gå i stykker under et jordskælv. Men de har generelt ikke brug for det, som Haiti har, da de netop får deres føde andet sted fra end Haiti vil gøre. Så de har pengene til både at få føde ind i landet, hvis der sker noget, men også men det får de generelt alligevel, så de har ikke på den måde. Erhvervssektor. Som cirkeldiagrammerne her viser, er Haiti nemlig meget afhængigt af naturkapital, fordi mere end en tredjedel af landet arbejder i det primære erhverv, altså inden for landbrug, fiskeri og lignende. I Haiti dyrker de især kaffe, kakao og bananer. USA på den anden side er meget mindre afhængig af naturkapital, når man ser på, at kun 0,7% arbejder i det primære erhverv. Personkapital. Haitis personkapital er ret lavt, da langt de færreste er højt uddannet. Der var ingen data for, hvor høj alfabetismen blandt voksne, altså dem over 15 år, var i 2010, da jordskælvet ramte Haiti. Men 4 år før, i 2006, lå den på kun 48,7%, og 5 år efter katastrofen kun omkring 60% af voksne læse og skrive. Det vil sige, at i 2010 var alfabetismen nok omkring 50%, altså kun halvdelen af befolkningen. Til gengæld har mennesker i Haiti samlet erfaringer med naturkatastrofer, og derfor har den enkelte sandsynligvis en eller anden form for viden om, hvordan man skal opføre sig under et jordskælv for eksempel. Personkapitalet i Washington er så selvfølgelig meget højt. Der er hele 86% af unge mellem 14 til 18 år, som er indskrevet på en videregående uddannelse. Så selvom man ikke er lige så vant til jordskælv der, så hjælper deres høje personkapital med kommunikation under og efter jordskælvet, fordi man for eksempel kan modtage og give instrukser i skriftform. Så har vi en social kapital, hvor der er tilknytningskapital, forbindelseskapital og bobygningskapital under. Og hvis vi starter med at kigge på tilknytningskapitalen, har Washington en god tilknytning til folk og samfundet omkring sig.
Man kan dog agere egoistisk og tænke på sig selv, før de ligesom tænker på andre, og dermed tænke på deres eget velbefindende. Så det kan være en ulempe i lige netop et samfund som Washington. Og så har vi Haiti, hvor der er en god tilknytning til familie og venner omkring sig, og de lever i små tilknyttede samfund, og derfor måske mere tilbøjelige til at hjælpe hinanden og tage sig af hinanden, end man vil være i Washington. Så har vi en forbindelseskapital, hvor at der er i Washington en god forbindelse til omverdenen og resten af verden, og man kan nemt spørge efter udefrakommende hjælp, hvis man har brug for den. Det er dog ikke sikkert, at de har brug for det med den finansielle kapital, de har, da de som ofte selv kan forsørge dem selv og rette op på de skader, der er sket. Så har vi Haiti, hvor den ikke er særlig god, og de har ikke lige så stor forbindelse til omverdenen og kan have sværere ved at komme i kontakt med andre lande, når en naturkatastrofe rammer. Netop på grund af de konsekvenser, det kan have for landet, men også fordi, at de generelt ikke har de samme kontakter, som Washington har. Men de får dog hjælp, og det sås også ved jordskælvet, da USA kom ind og hjalp landet, men de har svært ved selv at skulle spørge om hjælp. Og så har vi en brobygningskapital, hvor at Washington har et bedre netværk til staten generelt, men også til omverdenen i fald af, at de har brug for hjælpen udefra. Men som sagt før, at det ikke så ofte, at det sker, da de selv har midlerne til at rette op på det, der er sket. Men de kan altid spørge til omverdenen. Men deres stat er rigtig god til at gå ind og hjælpe, og de har en god kontakt til staten. Så de ligesom kan gå ind og hjælpe de forskellige stater og de forskellige områder, som kan være ramt af en naturkatastrofe. Og så har vi Haiti, hvor at den er mindre god, og det kan være svært at få adgang til statens hjælp. Og man så også under det jordskælv. Vi har eksempel på her, at præsidentpalæet styrtede sammen. Det kan også føre til, at præsidenten ligesom flygtede. Og der gik først en måned, før den haitianske civiladministration kom ordentligt i gang igen. Så derfor har det været svært for borgerne i Haiti at spørge staten om hjælp og bede om hjælpen derfra. Korruption spiller en vigtig rolle i brobygningskapitalet, fordi det har en effekt på, hvordan staten reagerer på og hjælper efter katastrofen. Men korruption før katastrofen spiller også en vigtig rolle. For eksempel da Jean-Claude Duvalier var Haitis præsident i 70'erne og 80'erne, var der så meget korruption, at bygningers tilsynsførende blev bestukket til at overse fejl i konstruktionerne, og det var netop de mange svage bygningskonstruktioner, som så hurtigt kollapsede under jordskælvet i 2010. Og da jordskælvet ramte Haiti i 2010, så lå korruptionsindikatoren, som måler korruption i den offentlige sektor, og hvor 0 angiver ekstremt korrupt, og 100 er slet ikke korrupt, på kun 20, hvilket er ufatteligt lavt. USA's korruptionsindikator var nemlig helt oppe på 76 i 2001, da der var jordskælvet i Washington. Fysisk kapital. 8 ud af 10 haitianere lever i fattigdom, hvilket gør, at deres huse er meget skrøbelige og ikke rustet mod naturkatastrofer. Samtidig er deres ejendom og hele fysiske kapital ikke meget værd i forhold til, hvor meget det koster. Men fordi menneskerne er så fattige, er de meget afhængige af det lille fysiske kapital, de har, og har ikke råd til at miste det. Problemet er så bare, at fysisk kapital generelt er meget immobilt, og ikke virkelig kan beskyttes for eksempel et jordskælv. Som cirkeldiagrammet viste, er en stor del af landet aktiv i den primære sektor, hvor kreaturer spiller en væsentlig rolle for indkomsten. Det vil sige, at de er meget sårbare over for en naturkatastrofe, ligesom jordskælvet i 2010, hvor mange kvæg, geder, høns osv. omkom, og derved skadede grundlaget for indkomsten. Infrastruktur spiller også en stor rolle, især lige før, men ikke desto mindst efter katastrofen. På grund af den manglende infrastruktur i landet er nødhjælpen og genopbygningen efter jordskælvet meget forsinket og indviklet. Dette samt de enorme ødelæggelser i jordskælvet forårsaget har mundet i, at mange indbyggere stadig bor i lejre i Haiti. I Washington har de derimod et højt fysisk kapital. Deres fysiske kapital er sammenlignet med Haitis mere værd i kroner, men det har samtidig ikke lige så stor betydning for deres økonomi og overlevelse, hvis de mister en del af det. På grund af det fysiske kapital er de ikke særlig sårbare over for en katastrofe, fordi deres huse kan holde til mere end for eksempel Haitis, da de er meget solide.
Så alt i alt er Washington ret godt rustet mod katastrofer. Så har vi den finansielle kapital. Der er egentlig ikke så meget til andet end at man kan se her, at Haiti har en BNP på i 2010 på $622 i alt, hvor at Washington har en på $37.274 i 2001. Så Washington har altså en markant større BNP end Haiti har, som selvfølgelig kan gå ind og påvirke, hvordan at de ligesom håndterer en naturkatastrofe og de konsekvenser, de kan have med sig. Og det at have en stor BNP kan jo ligesom også gå ind og hjælpe på. For eksempel hvis nu at Washington havde en større naturkapital end det de har, ville det være nemmere for dem at genopbygge. Men det går selvfølgelig ind og hjælper på sådan noget som personlige skader, men også fysiske skader i landet og i området. Så derfor er Washington helt sikkert vinderen på lige præcis det her punkt, da det netop også hjælper dem i de andre kapitaler, eller i hvert fald i størstedelen af dem. Så for at konkludere på det hele, kan man se, at Haiti generelt er værst ramt på mere eller mindre alle kapitaler i forhold til USA, da de netop er meget afhængige af deres naturkapital, og de har ikke en særlig stor finansiel kapital, som ligesom kan gå ind og hjælpe på det punkt, og deres fysiske kapital er heller ikke særlig god i det, at deres huse ikke er lige så sikrede, som de måske ville være i USA. Og så er deres personkapital jo heller ikke lige så god, da de netop ikke har de samme uddannelsesmuligheder eller niveauer, som USA har, og derfor ikke kan uddanne eller ikke kan lære fra sig i forhold til, hvad man skal gøre med naturkatastrofer, men de har mere erfaring, så derfor kan de jo ligesom få den læring derigennem. Men det ville være mest optimalt, at de kunne lære det igennem uddannelsessystemet. Og det ville en finansiel kapital jo selvfølgelig også gå ind og hjælpe på, i og med at man så kunne forberede nogen på, både hvad der skal ske i fremtiden, men også hvordan man håndterer det, når det så rammer. Så generelt er Haiti værst ramt på mere eller mindre alle kapitaler i forhold til USA, hvilket også resulterer i flere dødsfald.